Otto. Nu se. Ja, skal han. Han lukker nu. Det går vejen i dag. Det har ikke storm, det har ikke regn og skål, det har ikke sne i dag. Det har min kaster. Vi går ind på lidt her for frisk air. Hvad er det, skal? Ja, det er måske det er sådan en vis festival. I februar. I februar. Jeg tror, du skal komme igen, når det bliver mørkt. Ja. Der er lys på. En kunstinstallation. Ja, det skal jeg. Hej, skat. Nej, Anna. Hvad er det her nu? Ja, skat. Har du set noget mere nu? Ja. Kan du se? Der er også en. Fire. Okay. Hvor er det? Ja, ja. Nummer fire. Ja. Nu går vi her nu, skal han. Hvor skør den? Hej. Hvad laver du? Se noget mere, skat? Okay. Og vi har se her lidt mere. Kan du se? Han løber. Har du se noget mere, skat? Højre. Det gemmer det i efteråret, så kraver det op. Her er han. Wow. Kan du se? Han. Se. Det vi så, Anna. Kan du se? Ja. Hvad kalder det, skal? Det er Ian. Ian? Okay. Er det en af to? Ja, der er to. En. Jeg skal. Jeg går nu. Wow. Se. Jeg går en tur her lidt. Det er vildt i det, skal. Ja, meget. Går det på i dag?
skal vi gå en tur i dag. Hej Anna. Og det er god vej i dag.